I mine terapisessioner har det nogle gange forekommet mig fuldstændig umenneskeligt og urimeligt, hvad det er, nogle mennesker stiller op til, og hvad de finder sig i. Fordi at de har så utrolig vanskeligt ved at udtrykke og italesætte deres grænser og behov. Ofte har de vanskeligt ved det, fordi at de i deres opvækst er blevet gjort forkerte, hvis de har givet udtryk for deres grænser og følelser og længsler. Og for så at undertrykke den her smerte, som de har oplevet, når at de har udtrykt dem selv autentisk i relation med andre, så har de lært at være i livet på en måde, hvor de underkender og undertrykker evnen til at sætte grænser. Det kommer indimellem til udtryk ved, at de indtager en offerposition fuldstændig ubevidst, hvor at de tillægger andre ansvaret for at opfylde deres behov. De bliver præget af en stor afmagt for det, de oplever og det, de føler. Ubevidst så længes de efter, at andre ser deres grænser og følelser, og at de opfylder dem. Fordi at de simpelthen er præget af en utryghed i selv at italesætte det og selv bede om, at det bliver anderledes, at der bliver skabt en forandring, fordi de førhen er blevet gjort forkerte i det. Så der er enormt meget smerte på spil her. Så når de ikke er i stand til at forholde sig til den smerte, det har bidraget og medført i deres opvækst, at blive gjort forkert i deres grænser, så udvikler de jo mestringsstrategier for at undgå at komme i berøring med den smerte, det tidligere har medført. Det gør så, at der er en kæmpe kraft inde i en, som medvirker til at fastholde en i nogle uhensigtsmæssige, destruktive mestringsstrategier, som egentlig skaber en større distance til dem selv og til deres medmennesker, end hvad godt er. Det kan ofte fordre os en ensomhed, netop når at de er bange for at udtrykke dem selv og deres grænser autentisk. Den anden position, de kan træde ind i, det er ofte en position, hvor at de bliver præget af at være frelseren og redderen, hvor de tager et umådeligt overansvar for andre mennesker. De tager overansvar for andres følelser og opgaver, og det ansvar, som de tager for andre, er det ansvar, de givetvis ikke tager for dem selv. De bliver præget af at være tålende, og de bliver præget af at have en evne til at være i situationer, som ikke er gavnlige og særlig meningsfulde for dem. Fordi de udtrykker i at stå ved dem selv og sige nej, og at udtrykke, hvad det egentlig er, de har brug for. Så i begge positioner lever man et liv, hvor at man undertrykker ens kraft. Man lader det ubevidst være op til deres medmennesker at opfylde deres behov, at tænke sig til deres uudtrykte følelser og grænser, frem for selv at indtage livets scene og bede om det og italesætte, når der er noget, der rammer. Måden hvorpå at grænsesætning kan
forstås og kan blive nemmere, det er ved at forstå grænsesætning som en legal måde at skabe en reel kontakt på. For når du er i stand til at udtrykke sund grænsesætning fra et sted i dig, hvor der også er et fundament af samhørighed, altså hvor at der er lige så meget plads til dine medmenneskers grænser, ønsker og længsler som dine egne, så kommer din grænsesætning, din ønsker om forandring, ikke fra et egoistisk sted, og det kommer ikke fra et sted ind i dig, hvor at du er præget af at være kynisk og ikke særlig ansvarsfuld. For når at det er samhørigheden, der ligesom bærer fundamentet for at kunne grænsesætte på en sober og ansvarlig måde, så skaber det en reel kontakt. Det skaber mulighed for, at dine medmennesker, de ved, hvor de har dig. De ved, hvad er det, du godt kunne tænke dig. Hvad for en behandling ønsker du ikke? Og på samme vis, så skaber en accept fra dig over for dine menneskers grænsesætning også en mulighed for, at du kan være lydhør over for dem. Og så opstår der en tydelig relation, hvor I ikke gør hinanden forkert, eller selv er ved at gøre jer selv forkerte. Og deri kan der skabes en relation, som virkelig er båret af en evne til at vil se og møde hinanden. Og vil se og møde hinanden på en måde, hvor I begge kan indgå kompromiser, og begge kan få oplevelsen af at blive hørt og set i jeres grænser. Så først og fremmest er du afhængig af, at du tør komme i berøring med dig og din evne til at grænsesætte, og dermed også, at du kommer i berøring med den smerte, du bærer af. Altså, alle de gange, hvor du er blevet gjort forkert, eller er negligeret, eller er blevet undertrykt i dine grænser og i dine autentiske udtryk. Fordi hvis du ikke er villig til at komme i berøring med det og mærke det, så vil du hele tiden være præget af at skulle holde en behørig afstand og distance til den smerte. Og det afgiver så din mestringsstrategi, som er præget af enten offerstrukturen eller frelser-redder-strukturen. Det behøves ikke være sådan, og du er ikke forkert, hvis ikke du kan udtrykke og udleve dine grænser i samspil med andre. Det er bare en vidnesbyrd om, at du tidligt i livet måske har oplevet, at du ikke på en tryg måde har kunne udtrykke dig selv. Det er ikke for sent. Du kan lære det. Men først og fremmest, så skal du være villig til at komme i kontakt med alle dele af dig, frem for kun at ville være i livet på en bestemt måde. At komme i kontakt med alle lag af dig, og alt det, der har formet dine mestringsstrategier, det gør, at du vil kunne leve et liv, hvor der er langt mere plads til dig, og hvor du kan skabe et liv, som er i overensstemmelse med dit hjerte og med din ånd her på det jordiske plan. I kontakten til dine medmennesker.